Jeg hedder Kasper. Jeg er 43 år gammel, kommer fra Vanløse. Jeg arbejder i flexjob på en planteskole. Og har jo altså haft de her psykiske problemer med dels OCD og depression, siden jeg var 15 år gammel, depressionen, og siden jeg var omkring 21 år gammel, OCD'en. Har været i meget forskellig behandling, både terapi både kognitiv adfærdsterapi og medicin, men som jeg aldrig har fået den sådan ønskede effekt af. Det har virket, men ikke i tilstrækkelig grad. Og der er det jo så i den forbindelse, at jeg bliver opmærksom på TMS-behandlingen, og som netop faktisk er en behandling, man bruger i forhold til de her, man kalder behandlingsresistente tilstande. Det vil sige tilstande, hvor de to primære behandlingsformer, kognitiv adfærdsterapi og medicin, enten slet ikke har virket, eller kun har virket i begrænset grad. Og der er det der, at den her behandlingsform har rigtig gode resultater, og sådan viste det sig også at være på mig. Jamen, det er sådan, at jeg lider af depression og OCD. Og depression har været siden jeg har været 15 år gammel, og OCD'en starter, da jeg er omkring 22 år gammel. Og så har jeg været i meget forskellig behandling for begge dele. Både en masse forskellige former for terapi og former for medicin. Og jeg har sådan set altid følt mig godt behandlet de steder, jeg har været, men jeg falder lidt ind i den kategori af patienter, som ikke får den tilstrækkelige virkning, eller ikke har fået den tilstrækkelige virkning af de to primære behandlinger, der ligesom er, og det er terapi og medicin. Det starter sådan set med, at her for et halvt års tid siden, hvor jeg havde en rigtig skidt periode, så var det faktisk min mor, der begyndte at undersøge, om der ikke fandtes andre typer behandlinger end dem, jeg har prøvet, der måske kunne virke bedre. Hun havde så søgt en del på det og fundet frem til nogle forskellige, og det tog jeg så op og snakkede med min psykiater om. Og så var det faktisk min psykiater, der havde læst om den her TMS-behandling. Så det var der, det startede. Ja, altså først blev jeg henvist af min psykiater til TMS-behandling på Region Hovedstaden Psykiatri på Frederiksberg, som jeg så kommer ind og snakker med, men de siger, at de kan ikke tilbyde TMS for OCD. Men i øvrigt synes det lød meget spændende og så videre, og kunne tilbyde mig anden behandling, men nu var det her TMS, jeg gerne ville prøve. Og det snakkede jeg med dem om, og så undersøgte jeg videre i privat regi, hvad der var af muligheder, og der fandt jeg så frem til Mentis her og Mahmoud. Og kontaktede så ham, og han ringede meget hurtigt tilbage, jeg tror det var samme dag, lidt senere på dagen. Og vi snakkede sammen, og så synes jeg, det lød rigtig godt og spændende, og så lavede vi en aftale der. Og der går så lige nogle måneder, før behandlingen går i gang, men det er så fordi, at jeg gerne vil kombinere det med, at jeg har mulighed for at holde fri, altså holde ferie i den periode, hvor behandlingen går i gang. I min situation, der er det så en behandling på 29 behandlinger. Og der har jeg også, vil jeg sige, efterfølgende været rigtig glad for, at jeg valgte at tage ferie i den her periode, fordi det gav ligesom noget mere overskud til at kunne følge behandlingen. Altså mine forventninger til behandlingen var jo sådan lidt delte, kan man sige. Altså jeg havde jo selvfølgelig forhåbninger, kan man sige, men jeg har prøvet så meget forskellig behandling, som enten ikke har virket, eller kun har virket i begrænset grad, så mine forventninger var sådan rimelig moderate. Men tanken var, at hvis jeg bare kunne få det lidt bedre, eller
Og hvis det så viser sig, at det ikke virkede, så måtte jeg så acceptere det og prøve noget andet. Men det var i hvert fald forsøget værd. Altså, da jeg begynder på TMS-behandlingen, kan jeg allerede inden for en uge begynde at mærke en væsentlig bedring, og i hvert fald efter en uge. Og så bliver det faktisk bedre og bedre gennem hele forløbet. Og faktisk en for mit vedkommende ret voldsom bedring, både på det depressive og på OCD'en. Det var sådan, at den behandling, jeg har fået, er en OCD-behandling, altså forstået på den måde, at det er de dele af hjernen, man behandler ved OCD. Altså der var det den type behandling, jeg fik, men det virkede også utrolig godt i forhold til depressionen. Og det blev sådan ret meget en anden tilværelse pludselig at være i, fra at det var en tilværelse, hvor man ligesom hele tiden skulle kæmpe sig igennem tilværelsen. Alt er hårdt, man har ikke lyst til noget, man er aldrig glad, til lige pludselig, at det lysner, og man så lige pludselig har lyst til nogle ting, og rent faktisk kan være glad for nogle ting. Og meget af det, som var svært ellers at få gjort, bliver lige pludselig nemmere, og så altså, ja, humøret, stemningslejet i det hele taget. Og det kan man sige, det er så på det depressive plan, og på OCD-planet, der er det så en væsentlig sænkning af tvangstankerne, og så deraf følger så også en væsentlig sænkning af trangen til at skulle udføre tvangshandlinger. Så en ret fantastisk bedring for mig på begge planer. Der var en rigtig fin kommunikation med både Mahmoud og Venus, som var hende, der stod for selve behandlingen. Hvor man kunne få svar på sine spørgsmål, og i det hele taget en meget venlig og positiv atmosfære, jeg synes, jeg blev mødt af under hele forløbet. Jamen, TMS-behandling har jo været sådan set noget af en mirakelbehandling for mig. Altså det er ret utroligt for mig, så godt det faktisk har virket. Og det er jo selvfølgelig til kæmpe glæde for mig, og nu er det jo så, man selvfølgelig håber på, at bedringen fortsætter, og at ellers så er der jo den mulighed, at man kan få yderligere behandlinger. Men indtil videre håber jeg selvfølgelig bare, at det fortsætter. Jamen altså, det kunne jeg jo nok mærke, fordi jeg så skulle her ind til København og være til den her behandling hver dag i den her periode. Og så ville jeg ellers under normale omstændigheder ikke have lyst til noget andet end bare ligesom at tage hjem bagefter, og det skulle gå så stærkt som muligt, så jeg kunne komme hjem. Men pludselig mærkede jeg en lyst til, at jeg kunne gå rundt, jeg kunne gå i butikker, kigge på ting, jeg kunne sætte mig ned på en bænk og være der lidt tid. Altså sådan nogle ting, hvor jeg rent faktisk kunne føle, at jeg har det faktisk meget rart. De eneste bivirkninger, jeg mærkede, det var i den første uges tid, maks en uge i hvert fald, var jeg træt efter behandlingen. Men det gik ligesom over igen, og det var ikke nogen ubehagelig træthed. Altså, ellers har jeg ikke oplevet bivirkninger, nej. Og jeg fik jo så også at vide, at det her med, at man føler sig træt, der er ikke noget underligt ved det. Altså, det er også et tegn på, at hjernen arbejder med at skabe nogle nye forbindelser med så det er ikke noget, man skal være nervøs for. Men man kan sige, i forhold til det her med planlægningen af det her behandlingsforløb, igen det her i forhold til, at hvis man, og når man kommer i sådan et behandlingsforløb her,
er det sandsynligvis, fordi man har det temmelig skidt, og derfor kan det også være, at man har problemer med at overkomme ting. Og hvis man så samtidig i starten bliver lidt træt af det, så er det måske rigtig godt, at man sørger for, hvis man overhovedet har mulighed for det, at fokusere sin energi i den periode på det her behandlingsforløb, og ikke laver for mange andre aftaler. Så fremtiden, synes jeg, efter TMS-behandlingen, fordi det har virket så godt på mig, ser meget mere lys ud. Men jeg har også fået at vide, og også kunne læse mig til, at man skal også passe på, at man ikke tror, at man er Superman fra den ene dag til den anden, og at det hele så bare kører, at man også skal tænke i, at der i hvert fald i en periode skal være en form for vedligeholdelsesbehandling, og det betyder, at jeg er blevet anbefalet stadig at tage min medicin indtil videre. Og så har jeg aftalt et nyt TMS-forløb så kun på 10 gange, som en form for opfølgning, inden der er gået 3 måneder. Og så har jeg aftalt med en psykiater, at jeg snakker med hende om en række måneder, og hvis jeg stadig har det godt, kan vi snakke om at trappe ud af den medicin, jeg tager.